Ja. Velkommen til en dag hos Benja. Han er med. Eller, det er jo en dag med Viggo. Så. Jeg har bare man kan ikke se ham på grund af, der er okay mørkt herinde. Så mørkt er der heller ikke. Det er bare på grund af. Så lyser jeg dig. Ja. Okay, så. Nå. I kan godt se det her lys. Ja. Fortsæt. Nå ja, iPad 80. Og ja. Kap. Okay, så færdigt godt. I dag der skal vi simpelthen, vil du fortælle, hvad vi skal? Ja, vi skal op til købmanden og købe en sodavand og en Mentos. Ja, halv liter cola. Halv liter. Og det der det udenfor. Og bla bla bla. Så dernede. Det er faktisk mærkeligt. Der er der en trappe og 2 døre. Det er bare mærkeligt. Lige om lidt kan I se os. En cykel. Her er jeg. Og ja, vi skal så over til købmanden. I får ikke lige se, hvor mange penge jeg har. Og jeg sveder. Så lad os gå i gang. Jeg klipper lige. Og vi har igen. Der er nogle kaffe. Vi har lige 20. Jo. Og vi har 25. Jeg tror ikke, jeg har 20. Men ja, vi går her sådan en vej. Lang. Ej, ved du hvad, YouTube, I skal ikke bare sidde og lå på sådan noget lort. Det har de gjort lang tid nu. Det har I gjort lang tid. Det har I gjort cirka 26 minutter. Fuck, min arm dårlig, mand. Der går, og vi købte det her. Fuck Mentos, og en Cola Light, og en Coca-Cola. Han går med sin mobil og rigtig selfie-guy. Nå. Fuck, det er akavet at gå sådan her. Som sagt, jeg kommer til at GoPro. Det ønsker jeg mig. Det håber jeg får. Det er sådan en legeplads uden for en hjem. Jeg er hele det her kvarter. Må det godt? Er det rigtigt? Jo, husk nu, vi skal ikke filme sådan et sted, der så meget, hvor det er. Nej. Nej, det gør ikke noget. Altså, er det sodavand, der bliver så ud her, sådan noget? Gør det noget? Jeg gør det bare ned på jorden. Græsset. Jeg gør det ned på jorden, der må man også godt. Kan du... Der var mere virke. Ja, det gør. Okay. Vi cover det gør lige sådan, det lige præcis skal. Hvis du bare lige giver mig en pakke, så kan det være fedt noget. Jeg skal nok stille mig væk og sådan noget. Kan du gå åbne den så? Ja, han kan nok godt. Oh. Det kan han ikke engang. Jeg tager bare lige fat på det. Jeg smager lige min cola. Og vi havde lige præcis nok, som vi hørte. Ja, vi havde lige nok. Hvis I ikke hørte det. Hvad? Skal vi bruge sådan en her pakke? En. Bare en. Nå, skal jeg åbne Et stykke. 3 stykker. Kan du huske det? Det er så meget, der gjorde. Hej. Tak. Spis den bare. Ikke meget. Er det Mentos, det her? Det er jeg ikke sikker på. Ja. Jo, det er det. Der er 3 til dig også her. Husk nu, vi skal putte dem i. Kan du lige flytte dig? Så tager jeg lige min her og gør det med. Først og det er grund af, vi er lidt uenige. Jeg siger, at det er almindelig cola, der er sprøjt bedst, og han siger, at det er light. Så ikke om der er godt. Ej, væk. Har du åbnet din? Øv! Hvad nu? Ja, trykket. Jeg begyndte at bruge helt vildt. Jo. Nå, kom nu. Jeg vil smage den først. Jeg vil have noget. Ej, der er helt meget brud ind i min mund.
Vi skal virkelig savne brusen. Og den forsvinder nu. Sådan er det, når man åbner før tid. Er du klar? Ikke over tripod, ikke over tripod. For satan, mand. Det stod op der, mand. Det stod op. Nu er det min tur. Vent, Jut. Vent. Jeg skal lige hurtigt. Mentorsen er jo heri. Er du klar? Vent. Jeg skal lige drikke færdig. Du skal ikke tyle den nu, vel? Jamen, jeg skal lige hurtigt have låg på, så det lige bremser det der. Jeg tager lige en mentor til sjovt. En mentor til sjovt. Okay. Ligesom popcorn. Vi har ikke popcorn, men vi har mentor. Ej, alle skal på en gang. Nu er du forbi. Nej. Det ligner faktisk en vulkan. Jeg vandt. Det ved man ikke. Så skal I bestemme derude, YouTube. I skal skrive Tag en spørgsmål. i kommentaren. Tag en spørgsmål. Der kan I bedst lide light eller almindelig. Og så må jeg gerne lige skrive, hvem vandt os. Hvem vandt? Super. Det vil være meget dejligt. Ja, det kunne være meget dejligt. Og yes. Det kunne være meget dejligt, yes. Super. Du tror, vi vandt slutter, faktisk. Du vandt. Min var her til. Hvem siger I, der vandt? Jeg siger, der vandt. Jeg har også drukket en helt vildt meget af min. Og fuck. Ses YouTube derude. Håber I har haft det godt.